Her er et godt bud på et nytårsforsæt, du nemt kan holde. Spil flere indie-spil. Jeg har kigget nærmere på Slasher's Keep og Morbid The Seven Acolytes, begge til PC. Slasher's Keep er noget så dejligt traditionelt som en roguelike sat i en fantasyverden, hvor du kæmper mod slemme monstre i en fangekælder. Spillet byder på masser af action, tilfældigt genererede baner og sweet, sweet loot. Slasher's Keep har en virkelig interessant grafisk stil, der på en og samme tid ser både gammeldags og moderne ud. Spillets lyssætning er især ret flot, og fysiksystemet fungerer godt. Men når alt kommer til alt, så handler Slasher's Keep om præcis én ting, at tæske monstre oven i hovedet med køller, svær og alskens våben. Og heldigvis gør spillet det godt. Kampsystemet er solidt og byder på en del forskellige muligheder, og især spillets fokus på at blokere angreb fungerer rigtig godt. Der er en smule jank at finde her, især i kollision med spillets forskellige objekter, men spillet er kun lavet af én person og er i den henseende virkelig et imponerende stykke håndværk. Prøv Slasher's Keep, hvis du savner en god traditionel roguelike. Jeg havde virkelig set frem til Morbid The Seven Acolytes, især fordi spillets grafiske stil så virkelig fed ud. Spillet er en 2D Bloodborne-klon, der fokuserer på rædsler inspireret af H.P. Lovecraft, så spillet burde være lige noget for mig. Desværre var jeg bare ikke 100% solgt på spillet, og det skyldes først og fremmest den ekstremt langsomme hastighed, man bevæger sig rundt med. Det er simpelthen så frustrerende at liste rundt i banerne, og da banerne samtidig er fyldt med bras, man skal navigere udenom, hvis ikke man vil sidde fast, så bliver det at bevæge sig rundt bare desværre en smule irriterende. Samtidig så er fjendernes intelligens cirka lige 0, og det gør, at man som spiller glemmer alt om taktiske overvejelser. Men når det så er sagt, så er der også masser af fede ting at finde i spillet. Banerne er flotte, og der er masser af gode bosskampe og masser af Souls-inspirerede lore. Den samlede pakke er bare ikke helt god nok til rigtig at imponere, og Morbid The Seven Acolytes endte desværre lidt som en halvskuffende oplevelse for mig.